Hej Ane. Jeg har lavet problemstillingen, hvordan blev Congos befolkning behandlet. Og den første kilde, jeg vil bruge til at undersøge det, er en dagbog fra den danske løjtnant Arthur Edward Alexander Lindengård, som tjente under kong Leopolds hær. Den er skrevet den 30. oktober i 1989. Og jeg ved, at den belgiske konge, han vil gøre alt for at få en koloni i Afrika, fordi han gerne vil være rigere, og han fik så Congo. Og på grund af industrialiseringen i 1800-tallet, så opstod der en enorm efterspørgsel på gummi, og Congo havde masser af gummi. Så kong Leopold ville ligesom gøre alt for at få fat i gummiet, og derfor indførte han tvangsarbejde for alle kongolensere. Og han mente til med, at tvangsarbejdet det var en effektiv vej til at civilisere Kongos befolkning. Og skandinavierne de spillede en stor rolle i at opbygge og holde styr på Kongo. Og danskerne de kæmpede og arbejdede, de arbejdede primært som søfolk og som soldater og officerer i hæren. Og de hjalp blandt andet med at nedkæmpe modstand med brutalitet, og det kan vi så læse om her, hvor det er jo en dansk løjtnant, som var i Congo. Og den kilden her handler om, at det er noget han har skrevet i sin dagbog, hvor han og hans soldater de skulle slå et oprør ned i en by. Og da oprørerne begyndte at skyde tilbage på dem, så blev hans soldater bange, og de vil flygte. Men han spærrer vejen for dem, og han rammer så en person, hvor han så dræber ham, og så får det hans andre mænd til at vende rundt og begynde at skyde mod oprørerne. Løjtnanten, altså danskeren, han pisker dem op for at få dem til at gå længere frem, men de når ikke særlig langt, blandt andet på grund af, at hans mænd, de sigter ikke, når de skyder, så de kan heller ikke ramme modstanderne. Senere, da det så er ved at ligne, at de taber, derfor kommer der så nogen og hjælper dem. Og det gør så, at de vinder slaget, og alle oprørerne bliver så dræbt, både mænd og kvinder og børn. Og det er en beretning, fordi det er en påstand om en hændelse, der skete. Vi ved dog ikke, hvor lang tid siden det er. Kilden den er også tiltænkt det private, fordi det er en dagbog, og det er jo ikke meningen, at andre skal læse den. Så den her kilde kan være mere korrekt end mange andre, fordi den ligesom ikke er finpudset til offentligheden. Afsenderen præger teksten rigtig meget, fordi det kun er hans synsvinkel, vi hører om, og der er også en tydelig tendens fra ham. Blandt andet så står der her, jeg holdt mit gevær fremad for at spærre dem vejen, men de trængte så stærkt på, at en af dem må have rørt ved min aftrækker. I hvert fald røg geværet af lige i næsen på kujonerne, som i den tro, at det var mig, der havde skudt for at standse dem. Nu er der vendte sig fremad for at beskyde oprørerne. Og i det citat, så kan man se, at han blandt andet kalder sine medsoldater for kujoner, fordi de ikke vil, eller de tør heller ikke kæmpe. Og så frelægger han så også alt ansvaret for at have skudt en mand. Hans dagbog, det er en beretning om noget, der skete i fortiden, og de historiske informationer, som vi får at vide, det er ligesom, at der var oprør i Kongo, og europæerne og kongolenserne angreb de her oprør, som oprørerne havde ikke en særlig stor chance mod dem. Og som levende, så får vi også vigtige informationer og vide om samtiden. Vi ved for eksempel ved at læse det her, at europæerne var ligeglade med kongolenserne, fordi de både skyder på dem, og de pryler dem, selvom kongolenserne egentlig bare er bange. Og så tænker de heller ikke på dem som ligemænd. Og den næste kilde er en tale. Det er en norsk dommer, der er i Stanleyville i Congo. Og den er skrevet i 1905. Og det er en tale, han holder om tvangsarbejde for kongolenserne. Og vi ved, at kong Leopold stadig reagerer i Congo, og der har også været tvangsarbejde før, at den norske dommer holder den her tale.
om tvangsarbejde. Og med den her tale, der prøver han ligesom at få befolkningen i Congo til at lave mere. Han prøver ligesom at tale til dem med positive ord, og fortælle dem, at landet ikke kan undvære dem, og de kan ikke undvære kolonimagten, altså Belgien. Og det er et institutionelt dokument, fordi det er en ordre, som en norsk dommer holder, altså for Kongos befolkning. Han udtrykker holdninger til, hvordan befolkningen i Kongo skal være fremadrettet. Og det han siger, det er på vegne af hele Kongos befolkning. Kilden den er tiltænkt offentligheden, og derfor pynter afsenderen meget på det han siger, så der er også rigtig meget tendens i teksten. Og han fremstiller befolkningen som nogen, der er meget dumme og som ikke kan klare sig selv. For eksempel her, dette bud, du skal arbejde, dette bud rettet til trubenæren, det dårligste af alt, som i tidens længde er blevet skabt i Guds billede. Der ser vi jo for eksempel hans og holdning om, hvad han mener om kongolenserne. Og han siger også, at folket ikke vil kunne klare sig selv. Jeg er hovedet, du er hånden, jeg har idéerne og lægger planerne, du er arbejdskraften, som skal hjælpe mig til deres udførelse. Så han siger ligesom, at de har brug for hinanden for at kunne ligesom overleve. Og han holder nok den her tale, fordi han ligesom mener, at befolkningen er dovne. Og det kan godt være, at kong Leopold og belgierne bare gerne vil have, at de skulle arbejde mere, for at de kunne få mere gummi ud af landet. Det er også et levn fra kilden, fordi vi ved ligesom i den her, hvad de hvide tænkte om kongolenserne. De ville have dem til at arbejde mere, og de så på dem som dyr. Altså det dårligste af alt det i tidernes længde. Så de hvides meninger skinner meget igennem i den her. Og den tredje kilde, det er et vidneudsagn fra, hvor der er mange forskellige afsendere. Det er alle kongolensere. Og det er en undersøgelseskommission, der har udgivet rapporten. Og der er 4 vidneudsagn. Og den her rapport, den blev lavet i 1905, men den blev først tilgængelig i 1980'erne, så det er altså 75 år senere. Og rapporten blev nok først udgivet der, fordi Belgien ligesom gjorde alt i deres magt dengang for at gemme rapporten. De ville ligesom ikke have, at den kom frem, så verden kunne se, hvad det var, de havde gjort, fordi det er så frygteligt, det de gjorde. Men i 1980, det er jo lang tid senere, og der har blandt andet været en 2. verdenskrig, hvor jøderne også blev behandlet dårligt af tyskerne, og de havde gjort forfærdelige ting. Og det er ligesom lang tid efter den, hvor at man har taget rapporten frem igen. Og det er måske har 2. verdenskrig ligesom gjort, at det, de havde gjort i Kongo, var lidt mere acceptabelt, fordi det ikke var så slemt som det, der skete mod jøderne. Kilden, den handler om, at efter international pres, det er vidner, der fortæller om, hvad det er, der er sket i Kongo. Og den første, han fortæller om, at han så den dræbe en mand, fordi han havde bragt for lidt gummi med sig. Og det andet vidne viser så sin afhuggede hånd, og han fortæller, at han blev skudt, og han fik så hugget hånden af, og hans forældre døde også, og de mistede også deres hånd. Og den tredje vidne, det er en høvding, der fortæller, at han så en gammel mand blive pisket så meget, at han døde af sine kvæstelser. Og den hvide mand, han var ligeglad med det, fordi at han vidste, at der ikke ville ske noget med ham selv. Der står for eksempel her, denne mand er død, I har dræbt ham. Den hvide mand svarede, jeg er bedøvende ligeglad. Dommerne er hvide mænd, ligesom jeg. Det fjerde viden fortæller os om, hvordan det var, hun blev behandlet af soldaterne, og at ham, hun arbejdede for, han var ligeglad med det. Han siger nemlig,
hvis du dør, mens du arbejder for mig, kaster jeg dig i floden. Og det er det eneste, han siger det, efter han ser, at hun er blevet mishandlet. Og det kan godt være, at de her vidner ligesom overdriver for at få dem fremstillet i et dårligere lys, altså europæerne. Men det ved vi ikke. Og at vi ved, hvad vi ved om den historiske kontekst, så kan det vidnerne siger sagtens være rigtigt. Og de bruger heller ikke sådan nogle dårlige ord om europæerne, som de sagtens kunne have gjort efter det her, som de fortæller. Og det er en beretning, fordi den er bagudrettet, og de forskellige vidneudsagn, de fortæller os, hvad det er, der skete med dem. Der er dog ingen sandhedsgaranti i udsagnene, for vi får kun deres synspunkter. Og kilden har en tendens, fordi vi hører om deres personlige holdninger, men i forhold til hvad de fortæller, så kunne der have været meget, og som jeg sagde før, der kunne have været meget mere tendens, end der egentlig er, så det gør det noget mere troværdigt. Kilden den er tiltænkt offentligheden fordi det er en rapport, og undersøgelsen den er blevet lavet, fordi de skal finde ud af, hvordan forholdene i Congo var. Som beretning får vi en masse at vide om, hvad det er, der skete i Congo. De fortæller noget om, at det, altså for eksempel det soldaterne udsatte dem for, og det som de så ske med andre. Og nogle af dem citerer endda, hvad de hvide havde sagt til dem om det. Og det er gode levn, fordi det viser os, hvordan de hvide tænkte om kongolenserne dengang. Og vi ved ud fra for eksempel det her med, jeg er bedøvende ligeglad, at de slet ikke følte skyld over det, de havde gjort mod de indførte, selvom de havde slået dem ihjel. Og den sidste kilde er et billede fra Stanleys bog. Og Stanley han var manden, der fandt Dr. Livingstone i Afrika. Og Belgien havde kontrol over Congo, og vi ved, at soldaterne slog hårdt ned på de her oprørsgrupper, som var i Congo, og at oprørerne de havde egentlig ingen chance mod de hvide, blandt andet fordi de hvide havde maskingeværerne, og det havde oprørerne ikke. Og på billedet kan vi se, at der er 2 både fyldt med sorte mænd her, og så står der lige en hvid mand, som må være lederen, eller løjtnanten, eller hvad han nu er. Og de har alle maskingevær i hænderne. Og de skyder mod en masse andre både. Her, der er fyldt med kongolenser, altså oprør. Så de er ligesom kommet for, enten så bliver de angrebet af oprør, eller også er de kommet for at dræbe alle oprørerne. Billedet her, eller kilden er en førstehåndsberetning, fordi Stanley, hvor billedet er i hans bog, han var til stede, da begivenheden på billedet skete. Men vi ved ikke, om det er ham, der har malet billedet, kun at det er hans bog. Kilden er derfor også meget brugbar, end hvis der for eksempel har været en andenhåndsberetning. Men Stanley han er heller ikke helt et troværdigt kilde, fordi han kommer fra Storbritannien, så han er jo ligesom fra en kolonimagt. Og han er ikke troværdig, fordi han nok har et syn på kongolenserne, som måske vil blive fremstillet i billedet. Det kan for eksempel, det kan jo godt være, at der slet ikke var så mange, der angreb dem, som det egentlig er, men det ligner, at der er her. Så kilderne viser os egentlig meget godt, hvordan befolkningen i Congo blev behandlet. Og vi kan ligesom se fra alle kilderne, at de ikke blev behandlet særlig godt, for de blev blandt andet pisket til døde, og de fik hugget hænderne af. Og så når de gjorde oprør mod de hvide, så blev de dræbt. Altså alle sammen, og ja. Yes.